Hej. Crossgrind er lige kommet ud med de her nye, mega fede 150 mm indsatser. En ny model, hvor vi med selve mekanismen bliver skruet fast i, og vi har kun brug for 3 bord i stedet for 4. Det er fedt. Ja. Vi tager lige et stykke E her og skærer det op i cirka 24 cm. 24 cm gør, at jeg har rigelig overskud til både at holde min centrerpatron, dele mit træ, uden at jeg kommer for tæt på noget som helst. Det er fedt. Vi finder lige vores center. Det gør vi med vores lille handy dandy centerfinder her, fordi at, den er rar her. Man kan også bare tage en lineal eller et eller andet og lægge fra hjørne til hjørne, og det fungerer lige så godt. Det her det går bare hurtigere, det er nemmere. Jeg har den, så jeg bruger den. Træet op mellem pinonen og medbringer, fordi at, jeg skal bare have gjort træet rundt. Så kan jeg sætte det over min centrerpatron bagefter, og så bliver det godt. Normalvis, når jeg underviser, så siger jeg, tag lige deres medbringer ud, og så tag lige bank den fast i træet med en hammer, eller hvad I lige har, og kan banke fast med, så den har et godt greb i træet. Jeg er sikker på, at jeg har ordentligt fat her, så den del springer jeg lige så let over. Gør vi det lige hurtigt rundt, og lige sørger for, at det er lige, og har en fin overflade, fordi det er altid rammegod overflade. Bunddelen vil jeg gerne have 14 cm. Selve indsatsen er 15, men den bliver løftet 1 cm over bordet inde i mekanismen. Så det giver, at selve topdelen går 2 cm op i toppen. Så derfor laver jeg bunden 14. Jeg retter lige begge ender af. Det gør jeg lige med mit stikstål. Det retter jeg igen lidt senere med en mejsel. Det viser jeg lige om lidt, så bare roligt. Så ud med medbringeren. På med en centrerpatron. Jeg holder virkelig meget af at bruge One-Ways bakker. Deres premium profilerede bakker gør, at ligegyldigt hvor stort dit emne er, så længe det kan sidde i patronen, og du klemmer, så vil du altid have det bedste greb, de her bakker kan give. Det er rigtig fantastisk, hvis man ikke gider at være præcis og gider at måle hele tiden. Genialt. Genialt. Det er okay at være dog en gang imellem. Jeg bruger lige det mærke, jeg havde inden i forvejen, sammen med min pinol, til at sørge for, at den liner op og kører stort set lige igen, når jeg har sat den fast. Så klar med det, og så bruger jeg lige min mejsel lige til at rette inden af med igen, for at få et pænt snit ned på den. Det er mejslen altså bare virkelig fantastisk til. Jeg ønsker, jeg er bedre til at bruge den til alt muligt andet, det er jeg bare ikke. Jeg kan bare acceptere. Jeg borer et hul igennem bunddelen, i det her tilfælde borer jeg 14,3 eller 14,5 mm op i det, med et 25 mm bor. Det er et 25 mm bor, fordi jeg har valgt at bruge Mildrillen til at lave den her kværn med. Primært fordi jeg lige har fået den, og jeg ikke rigtig har brugt den endnu. Og så vil jeg prøve at bruge den til dem her. Det viser sig at være en fejl. Lad være med det. Tag til gengæld og anskaffe jer 2 Forstner-bor til at lave den her indsats med. Det ene Forstner-bord, det skal være 45 mm, og det andet Forstner-bord, det skal være 32 mm. Så er I kørende. Desuden skal I lige bruge 12 mm bord, men det kommer vi til lige om lidt. Men fordi jeg bruger Mildrillen, så bruger jeg hele vejen igennem med det her 25 mm bord. Det 25 mm bord styrer Mildrillen, så den kommer til at køre fornuftigt i indsatsen. Et lille trick. Når vi skal bruge vores stikstål til at dele med, så tag lige jeres mejsel og lige lave et lille snit på begge sider af jeres stikstål, der hvor I skal stikke med den. Det betyder, at I undgår fiber og brifter i træet. Det betyder ikke så meget, hvis man har masser af træ at arbejde med, men i det her tilfælde, så er der ikke så meget overskud. Så den lille del er fantastisk, og der kan vi se, at jeg ramte meget fornuftigt med mit bord. Jeg tager lige, og de små fiber, der sidder tilbage, det tager jeg lige retter med min mejsel der. Jeg skærer fra midten og ud, så jeg får en pæn lige kant. Det er topdelen, der sidder på lige nu. Den retter jeg lige med mejslen igen, så jeg får en pæn lige overflade. En lille smule konkav, det vil sige, at den vender indad i træet. En lille bitte på en halv millimeter eller sådan noget konkav. Så borer jeg et hul i toppen. Det burde have været et 12 mm hul. Jeg havde ikke lige 12 mm bor, så jeg havde 13 mm, og det var sådan en fejl igen. Lær min fejl. Lad mig gøre, som jeg gør. Gør, som jeg siger. 12 mm hul til toppen. Det er det bedste, jeg kan gøre. Nå. Kroppen, bunddelen, bliver sat fast i centrerpatronen igen. Og jeg bruger lige min pinol. Der.
til at sørge for, at den liner op igen, fordi hullet, det er jo sgu gerne være rimelig centreret i træet, eller i hvert fald, det vil jeg gerne have, at det har jeg arbejdet ud fra, at det hul er center. Så 44,8 er den faktisk rent faktisk, og derfor laver jeg et 45 mm hul ind. Milldrillen har 2 forskellige diameter på sig, og den store diameter er større end de 32 mm, så jeg bliver nødt til at lave hullet for stort, og det er derfor, at milddrillen fungerer rigtig dårligt. Så det første hul, der går i, det bliver for stort i diameter i forhold til, hvad det bør være. Det betyder, at når jeg så senere skal skrue min indsats fast i træet, jamen, så har jeg ikke så meget træ at gribe fast i, og det er lidt et problem. Den sidder fint alligevel til sidst, men det havde været bedre, at jeg har haft det rigtige bord og gjort det ordentligt. Så kommer den af, den bliver vendt om og sat i igen. Og igen, der bruger jeg så lige min pinon til at sørge for, at den liner op. Det vil sige, at jeg bruger ikke pinon i det her tilfælde, jeg bruger min milldrill, og sørger for, at den liner op i hullet. Og så skal jeg have lavet, det er kroppen, jeg har siddet i centralpatronen nu her, og det er toppen af kroppen, hvis det giver mening. Den del, der vender op mod toppen af kværnen, som jeg skal bore et hul i nu, og det skal være et 32 mm hul. Det er ikke særlig dyb, altså cirka 6 mm dyb, er rigeligt. Og i det her tilfælde, der bliver den del ret fornuftig. Så der milddrillen godt bruges, men nede i bunden, lad være med det. Men det tager bare for lang tid at justere de her bord til forskellige diameter. Så når du har sat din milddrill op, så har du den der, og så bruger du den der. Færdig. Men de nye indsatser, de har ikke nogen milddrill, der passer til, så det er på den anden måde. Topdelen, som vi har her, sætter lige fast med 2 skruer. Jeg havde ikke nogen, der var kortere, så det må jeg bare acceptere. Det er cirka 3 mm skruer, der skal bruges, og 15-20 mm lange er rigeligt fint til det system. Som I kan se, så kører den en lille smule skæv på. Det skal jeg så lige have rettet. Og det er ligegyldigt, hvor præcis vi er, så er det meget, meget svært at undgå, at den liner helt op og kører præcis lige. Så derfor gør jeg det altid på den her måde. Jeg har en konus på min trækaksel, som gør, at mit hul det centrerer på kværnen, på centerdelen. Og det går op mod topdelen, som bliver centreret på plastikdelen, der sidder fast i toppen. Og så skulle de gerne køre ret fornuftigt bagefter. Så 2 tynde snit, i det her tilfælde 2 halvtynde snit. Og så har du en kværn der lige. Lidt pudsarbejde skal der til, fordi at, jeg er ikke verdensmester. Så vi starter med 180. Og så kører vi op til 320 eller 400, det kan jeg ikke helt huske, men det i princippet var lidt ligegyldigt. 320 har været i princippet været nok. Den sidder med et presfedt på konusen i toppen der, det er derfor jeg holder hånden på, så hvis den falder af, så har jeg fat i den. Det er kun fordi, det er nemmere at pusse sådan der. Den får lige på ydersiden og på indersiden, og så lige i kanten der, bare lige fordi, at det er meget rart, ikke? Ydersiden, den får en lille radius, og det gør den, fordi at når toppen sidder på, så er det ikke sikkert, at de stadigvæk centrerer 100%. Det kan godt gå en halv millimeter den ene og den anden vej, ikke? Men hvis du har en lille radius på der, så er det stort set skjult. Det er jo fint. Igen et sæt step bakker, eller trappebakker på. Det er sådan set ligegyldigt. Det er et sæt bakker, der kan klemme om en relativt lille diameter. Og derfor har jeg valgt dem her. Det var lige det, jeg havde. Du kunne også have brugt et sæt gummiknopper til at holde toppen med. Det her måske et værd at foretrække. De her metalbakker her, de giver altså lidt mærke i plastikdelen, som det de klemmer om lige nu her. Plastikdelen, der sidder i toppen. Det gør jeg simpelthen, fordi nu skal jeg have drejet toppen af, så den får den rigtige længde, og at jeg får en pæn top. Jeg valgte at lave toppen i 5,5 cm. Plus de 14, det vil sige, at det bliver 20,5. Det vil sige, at jeg skal fjerne cirka 3,5 cm her. Minus mit stikstål, skal vi lige huske, ikke? Så det bliver cirka 3 cm. Og vi kan tage rimelig fornuftigt snit her, fordi vi har vores pinol, der støtter, hvilket gør, at det bliver en meget, meget, meget stabil drejning, vi har gang i lige nu. Og et lille trick, det er, at det sidste snit, vi laver, det skal helst være så tyndt som muligt. Fordi et tyndt snit,
det har nemmere ved at skære fiberne over, så vi får en pæn overflade uden udtræk. Så det er altid et lille fint snit tilbage. En anden god idé, det er, når man laver sådan noget som det her, så tager man lidt fra den ene side og lidt fra den anden side, men man går ikke helt ind til det tidligere, hvad hedder det, man har drejet ind til. Det gør man fra den anden side af, fordi så undgår vi forhåbentlig at få et hug. Så jeg arbejder mig stille og roligt. Du kan se her, der er næsten ikke noget tilbage. Nu tager jeg en lille smule mere fra den anden side af. Pinoen, den støtter faktisk stadigvæk. Imponerende nok, men der er ikke meget tilbage. Men lige der, faldt det sidste af. Og så har jeg kun et lille bitte knop tilbage, som jeg skal fjerne. Og en lille ujævnhed, der I kan se, der er en lille ring tilbage. Det tager jeg lige. En god idé, det er, at man tager med sit drejestål, og så trykker man ind mod træet. Det vil sige, at det trykker ind mod, i det her tilfælde, centralpatronen. Og det gør, at de små vibrationer, der nu er, når vi drejer, for det undgår vi selvfølgelig ikke, at emnet bliver siddende i patronen. Det er håbet, og det lykkes heldigvis meget godt i det her tilfælde. Det her, det kommer fra en liveoptagelse, jeg lavede for cirka 14 dage siden, i dags dato, i starten af november 2024. Hvor jeg lavede det her som en live demonstration, og optog det, og nu er jeg i gang med at redigere det og lave en voiceover til jer, fordi at den snak med chat og online og så videre, det er ikke noget, vi gider bruge sådan noget lige nu. Det var jo også på engelsk, så det er lige mig. Nå, almindelig push der. En god idé til sidst, når man er færdig med at pusle, sige 320 eller 400, man lige vender sit sandpapir i det her tilfælde, smagladet om, og bruger det op mod træet. Det polerer altså overfladen og giver en rigtig, rigtig fin overflade. Det er lidt snyd, men det virker virkelig, virkelig godt. Jeg lavede selvfølgelig 2 kværne, fordi du har ikke en saltkværn uden at have en peberkværn, vel? Du har ikke en peberkværn uden at have en saltkværn. Og der kan I se ringen, der er. I kan se der inde i træet. Den er ret tynd. Og der skal jeg så sætte nogle skruer i nu her. Det er lidt en udfordring, så jeg vælger at bruge for. Det vil jeg nu gøre alligevel på de kværne her, fordi at vi risikerer at flække træet. Det er ret tyndt. Så et lille 1,5 mm bor, tror jeg, det er at få fat i her. Og så bruger jeg lige for alle 3 steder. Og hvis de spørger, eller undrer over, hvorfor der hænger en guldmedalje om min drejebænk, det er en gave fra en ven. Ja, jeg hjalp den med noget på et tidspunkt, og så sagde han sådan helt for sjov, tak skal du have, du fortjener en guldmedalje. Ja, det vil jeg gerne have. Så kom han med en guldmedalje til mig. Heldigvis havde han også lige en øl med, så det var helt fantastisk. Så det var en hyggelig dag. Så den er jeg glad for. Nu får den lov at hænge der. Jeg håber ikke, der sker noget, så længe den hænger der. Nu må vi se. Nå, 3 små skruer skal det i, og igen, de er ret lange. 1,5 til 2 cm lange skruer er rigeligt fint, men jeg havde altså ikke kortere. Og 2 af de 3 skruer får et rigtig godt greb. Den sidste skrue får kun halvt fat. Det er ikke optimalt, men igen, den kant, kværnen hviler ned imod, var for smal. Og det kan I se. Den går bare i der, uden at tage ved. Nå, kværnen holder alligevel. Så alt er godt. I og med, at det var en live demo, så havde jeg ikke tid til at ryge min kværn, som jeg normalt gør. Jeg ryger altid peberen, så jeg får røget i. Så jeg valgte at farve i stedet for. Og hvad var ikke bedre, end at tage lige noget Hamster Sheen Intrinsic farver. I det her tilfælde er det deres Earth farve. Jeg synes, det er virkelig en lækker farve, faktisk. Og nej, jeg er ikke betalt for det her, men jeg skal nok linke til mine produkter. Hvis I ønsker det. Og sådan. Har man en peberkværn. Der er i hvert fald nemt at kende forskel på, ikke? Så. Den skal lige overstå og tørre lidt. Jeg ender med at bruge en lille smule varme på den, for at tørre den ud hurtigere. Og så giver jeg den lige en gang Danish Oil. Jeg giver den Danish Oil, der hærder. I det her tilfælde er det Rivivo Danish Oil. Det er... Jeg har prøvet flere forskellige Danish Oil, der hærder gennem tiderne. Jeg synes bare, den her, den lugter lige knap så grimt som de andre. De gør det lige godt. Det er der ingen tvivl om. Så der er ikke en stor forskel på det punkt. Den er bare... Den lugter ikke helt så slemt som de andre. Så lige den foretrækker jeg i øjeblikket. I og med at den hærder, så giver det altså en rigtig, rigtig stærk overflade til de her kværne. Det gør, at den kan blive tørt af igen og igen. Og jeg har lavet virkelig mange kværne til mig i restauranten gennem tiden. Og jeg har ikke fået en til tilbage på en overflade. Eller noget andet faktisk, så det er rimelig fornuftigt. Og der har vi så en lille holde, jeg lavede til dem på CNC-maskinen den anden dag, da jeg kedede mig. Så der ikke kommer salt og peber på bordet.
Ikke beregnet de steder til de her kværn, men til de almindelige, men de fungerer stadigvæk ret fornuftigt. Tak skal I have. Tak fordi I kiggede med. Det er rart, at I subscribe til min kanal og smid et like i det mindste. Måske en kommentar. Det vil jeg stor pris på. Tak skal I have, og god dag.